Ja. Jeg skal huske at vise at tage de her glas der, når det ja, så går jeg bare lidt længere væk, så tager det lidt bedre. Fordi vi udvikler. Nej, vi er geniale. Jo, vi kan da næsten finde ud af det. Der kan vi se herinde. Det er godt sagt. Hej, den der lille hårde. Må jeg skynde mig? Man kalder det blond. Lidt på det her. Jeg synes, det er Jeg har fået på. Hvad tror jeg, han siger? Nu koger det. det begynder nu. Så lader vi lige koge det andet. Og vores, det lå hurtigere. Det siger bare sådan væk. Og Møller siger sådan der, så er det væk. Det er virkelig fint. Virkelig. Skal du også bare lave ligesom det? Jeg tror, det er de vand, han skal varme. Nu skal de være enkelt. For dem, der ikke kan finde ud af det. Dem, der skal holde op med at komme med det. Der var lige været nok. Vi prøver at lave det igen. Hallo Møller, I kan se, når det forsvinder så også, så siger jeg bare, sådan væk. Nej, jeg ved ikke det. Jo, jeg har det. Og hvad sker der? Det gør man ikke. Og så suger den, gør den ikke? Ja, sur. Sur skal få. Det er sur. Den sur. Du skal se, når der er tilbage. Ja, nu skal jeg være klar. Jamen, det er ikke røre noget, eller gøre noget som helst. Vi har jo ikke fået det til lykke til.